Hej med jer. Det her er den første video i, at jeg gerne vil starte på at lave en ugentlig vlog. I dag er det onsdag, og om lidt skal jeg ud med reklamer, fordi det er onsdag. Det gør jeg hver onsdag og fredag. Så om forhåbentlig ikke særlig længe kommer de og leverer reklamerne, så jeg kan komme ud med dem. Det er mit job. Det er det eneste, jeg har lige nu, og jeg har ikke fået noget andet endnu, men jeg søger andet job, fordi jeg gerne vil lave noget andet. Og gerne vil lave noget, hvor jeg kan tjene lidt flere penge. Men det betyder så, at jeg har lidt tid til at lave videoer. Det vil jeg i hvert fald gerne. Så det her, det er sådan starten på ugevlogs. Og der kommer nok ikke til at ske så meget mere i dag, og derfor bliver det her nok det eneste klip. Så vi ses i morgen, og så søndag eller sådan noget lignende vil jeg uploade den samlede vlog for, hvad der sker i løbet af den her uge. Og så ved jeg godt, at jeg har startet her onsdag, så det bliver ikke hele ugen, men jeg skulle jo starte et sted, og fik ikke gjort det før, så nu prøver jeg. Og så håber jeg, at jeg kan lide det, og jeg håber, at jeg kan blive bedre til at lave de her videoer. Og jamen, se med. Og så ser vi på, hvordan det går. Ses i morgen. Hej med jer. I dag er det torsdag. Og i dag har det bare været lidt en slap af dag for mig, og Isabella, min kæreste, har også haft fri dag, så vi har slappet lidt af sammen, og så har vi i løbet af eftermiddagen været sammen med Isabellas lillesøster og hendes fætter, og hygget lidt der, set noget film, og sådan hygget lidt som en fri dag, og det har været rigtig hyggeligt. I morgen og det er så tid til en avisrute igen. Men det kan I høre mere om der. Og jamen, det har bare været hyggeligt i dag. Jeg har ikke vlogget i løbet af dagen, fordi jeg vil helst ikke filme nogen, der ikke har lyst til at være med i mine vlogs. Så derfor tænkte jeg, at jeg ville vente, og så kunne jeg fortælle jer om, hvordan dagen er gået. Men det har været rigtig hyggeligt. Vi hyggede os og spiste mad sammen. Så det har været en dejlig dag, og udover det, så i dag har været mig og Isabellas månedsdag. Så nu er der kun en måned til, at vi har været sammen i 4 år. Så det er rigtig dejligt, og så havde vi så lagt de her planer i dag, så i stedet for at lave noget sådan kæresteagtigt i dag, kan man sige, så på lørdag skal vi på en date, men det vil jeg fortælle meget mere om på lørdag, og som I jo så alle sammen får at se senere. Så, men i dag var torsdag, og så ser vi, hvad resten af ugen vil bringe. Vi ses i morgen. Hej. Hej med jer, og velkommen til min fredag. Jeg skal til at ud med reklamer. Og i dag var der rigtig mange reklamer, så jeg lånte lige min fars bil til at køre ud og sætte nogle af dem rundt omkring, fordi der var over dobbelt så meget, som der plejer at være om fredagen. Så, men det skal jeg til nu, og når jeg er færdig med det, så skal jeg bare være sammen med min kæreste, Bella. Og det glæder jeg mig rigtig meget til. Hun har været på arbejde her i dag fra klokken 9 og fri klokken 14. Men posten, som jeg skal ud med, eller reklamerne, kommer tit først halv to, altså. Så derfor så ses vi først, når jeg er færdig. Men jeg glæder mig rigtig meget til at se den. Og som I nok ved, så skal vi på date i morgen. Det glæder mig rigtig meget til. Det bliver rigtig hyggeligt. Hun skal så lige på arbejde først starten af dagen, og så kommer hun hjem igen og
Og så skal vi så ud og spise og i biografen. Så, men ja, så det glæder jeg mig rigtig meget til. Og I kommer selvfølgelig med på turen. Ikke med på daten som sådan, men I får lov til at se lidt af i morgen også. Så jeg håber, I synes, det er spændende indtil videre. Og så ses vi i morgen. Hej hej. Hej med jer. Så er vi nået til lørdag. Dagen, hvor jeg skal på date med Bella. Og faktisk, så på det tidspunkt, jeg filmer det her, har vi allerede klaret en del af daten. Vi har været ude at spise på Jens Bøfhus. Det var rigtig lækkert. Men det tog ikke så lang tid, som vi måske havde frygtet, at det ville gøre. Så derfor blev vi hurtigt færdige, så vi valgte lige at tage hjem til Bella, indtil vi skal ind og se film, som vi først skal klokken 9. Og vi skal ind og se The Hunger Games, Mockingjay, part 2. Og det glæder vi os begge to rigtig meget til. Jeg er rigtig spændt på at se, hvordan det ender. Så det bliver rigtig dejligt. Så det skal vi lidt senere. Så jeg vil bare lige opdatere jer på, hvordan det går. Det er rigtig hyggeligt at være sammen med hende og nyde det lidt. Hun er jo begyndt at arbejde. Har fået et job i en butik, der hedder Normal. Og så derfor er hun ret travlt. Så vi ser ikke hinanden og hygger ikke lige så meget, som vi måske har gjort tidligere, fordi fordi hun så arbejder så meget, så vi er begge to ret glade for at have muligheden for at gøre det her. Ja, og det har været rigtig hyggeligt og rigtig dejligt indtil videre. Så nu er vi lige hjemme hos hende lidt, slapper lige lidt af. Og så skal vi så i biografen lidt senere. Så jeg håber, at I synes, det er lidt spændende at følge med i, hvad jeg laver her i lige de her få dage i den her uge. Og som sagt, så ser I nu for lørdag, og der kommer noget, selvfølgelig også noget for søndag, og så regner jeg med, at den kommer op. Den her video er oppe søndag aften. Men det kan vi så se, om jeg får ret i det, eller ej. Men jeg er i hvert fald meget glad for, at I ser med. Og giv den endelig et like, hvis I kan lide det, indtil så videre. Og så ses vi i morgen. Hej hej. Hej med jer. Så blev det søndag. Og som I måske kan se bag ved mig, eller som I kan komme til at se, så sneer det her. Så kom vinteren, kan man sige. Nå. Men det er jo søndag, som sagt. Og jeg havde en rigtig, rigtig hyggelig date med Bella i går. Vi var ude at spise på Jensens Bøfhus, og så var vi i biografen og se The Hunger Games Mockingjay part 2. Fed film. Ja, jeg vil helst ikke afsløre noget, så tag ind og se den, hvis I kunne lide resten af serien, så tag ind og se den, og se hvordan den her er. Den var fed, synes jeg. Og i dag skal jeg tage billeder af min fætters kæreste og hendes søskende. Så det bliver spændende. Så kommer min mor for at hjælpe mig med det. Længe siden jeg har set hende, så det glæder jeg mig meget til. Og ellers så har jeg ikke så mange planer i dag. Udover at skulle lave den her vlog til jer. Og så håber jeg, at I har synes, at I synes, det har været lidt spændende at se med i, hvad der er sket i den her uge for mig. Og giv endelig et like, hvis I kunne lide det, og hvis I synes, jeg skal fortsætte med det.
Skriv en kommentar, hvis der er nogle ting, I synes, jeg kan gøre bedre, hvis jeg hellere skal vlogge mere i løbet af dagen, i stedet for bare et klip per dag. Ja, skriv det til mig i en kommentar, hvis jeg har andet at sige. Og så subscribe til min kanal, hvis I vil se flere af mine videoer. Så ses vi jo bare i den næste video. Tusind tak, fordi I så med. Og ha' det godt. Hej hej.